Aim for the moon and you'll land among stars. Yes, and build upon each other's ideas. Be present. First part is about getting as much as you can possibly get out of your group, and then the second bit is about narrowing it down to the one. Right after this, we will be exploring the challenge at hand. All about your group, your talent, your challenge. Exploring as much as possible and then getting it down to one problem. So this is really about crowdsourcing problems. But it's important for your role as a coach to keep them in the problem phase. We are developing as many ideas as we possibly can with all the talents in all the group, but within the scope of the challenge we chose. Use tablecloths, images, text, drawings, arrows, build upon each other's ideas. Basically anything they need to visualize, prototype, make the solution. Bestel het tekenen. Make them feel comfortable with the fact that they're doing stuff that they're not doing every day. It's difficult because it's not our habit. And in the end, they will be preparing their final pitch. Love the idea, yes, and be present. And have fun. Really important, have fun. I dag, der er jo stort set alle kommuner, de miljøcertificerer deres certificerer deres bygninger. Hvordan vandet kommer ind af stedet, og så kigger vi på, hvordan det kommer ud til det her. Så mega rart for sådan nogen som os at blive udfordret på, hvorfor gør I ikke bare sådan her? Uden at have alle de der barrierer og filtre sat op og alt muligt andet, som man lærer igennem 30 år. Det synes jeg er fantastisk, fordi vi bliver nødt til at snakke sammen på en anden måde, og vi bliver nødt til at vide, at vi alle sammen har noget viden, som er vigtigt. Men det er korrekt. Bladmassen og træer, det vil tage rigtig meget i forhold til bedampning. Der er en interesse i forhold til, at der skal være trafiksikkerhed herude. Der er de interessenter, der er, hvad har de ikke inde på deres private grund og løbe ud på offentligt. Så er der den sidste, som man ikke skal tage helt fejl af. Hvad er man helst til? Er man til hele planter og beblomstninger, eller er man til lige rækker? Jeg vil godt lide på vegne af alle lærerne. Bruges jer rigtig meget. Og det vidner om, at I har tænkt ud af boksen, og I har tænkt kreativt. I gør det vanvittigt godt. Vi er klar. Alle er klar. Det her er sådan som vandproblemer det ser ud lige. Vi har prøvet at tænke lidt i, hvordan vi kan løse de her vandproblemer, hvordan vi kan opsamle noget af det her vand, og hvordan vi ligesom kan få lidt mere trivsel igen i det her område, så det også bliver lidt mere brugervenligt. Vandet ser jo ned til de her klipstikker op, som holder vandet, så når der ikke er brug for vandet, så siger du ned på bassinet. Ja, at man skal ligesom kunne lægge flagspand ned. Der var jo virkelig mange gode idéer, og jeg synes faktisk, at I alle sammen griber fat i nogle sindssyge, altså I tager virkelig fat om Nellens rod på mange af de her projekter. Vi har valgt en vinder, så giv mig lige en hånd. Sammen får det til at lykkes, så jeg synes, at der er noget, I skal arbejde videre med, fordi der er et stort potentiale. Coach? Først og fremmest så vil jeg sige, at jeg er mega stolt. Jeg vil også forklare jer, hvorfor jeg er mega stolt i dag. Og bare kunne stille sig op og tænke ud af boksen på den måde, det skal vi have noget mere af. Men vi skal ud og prøve, vi skal fejle, og så skal vi fortælle om det. Som siger, der står i lovbogen, sådan her skal det være. Men det er ikke sådan, vi kommer til at redde klimaet eller den planet, vi egentlig bor på. Det er virkelig tænkt ud af boksen, ligesom vi har gjort i denne her uge.
Jeg hedder Markus. Jeg går på anlægsgartneruddannelsen. Det har været lærerigt, og jeg har fået meget ud af det. Personligt i hvert fald. Jeg skal bruge mit hoved noget mere. Sådan få tænkt nogle nye tanker selv, i stedet for at få puttet alting ind i hovedet. I skal huske at elske ideen, og så skal I sige ja, og så skal I være til stede.